Jeg har deltaget på den her fantastiske workshop, der hedder Øst din visdom. Og det har været en fantastisk tur, hvor humorniveauet har været virkelig højt. Det har været sådan, at vi blev afledt, så de kunne arbejde med os på de indre planer. Og det har været en rigtig dejlig tur ind i at finde ud af de parametre, som styrer alt omkring, hvis du virkelig gerne vil have de ting, som du ønsker det her i livet. Hvad er det så for nogle parametre, du skal skrue på? Det kan du få ud af det ved at koble dig på den video, som nu er lavet omkring det her, og få lov til at opleve, hvad det er, du får med dig på vejen af gode værktøjer. Udover det, så er der masser af skønne mennesker at mødes, når man er på workshop, så det kan kun varmt anbefales. Det bliver ligesom en livsrejse, som man kan komme på gang på gang på gang. Så tak til Dennis for at være værktøj for det mest fantastiske viden, der er i universet.